folk ikke kan lide mig, eller hvorfor bliver jeg så påvirket af andre mennesker. Så alle de her følelser, begrænsninger, dem skal vi ned og kigge på. Og vi kommer så også ned til at dykke ned i den, når I kommer herover, hvor stammer det fra, og så også transformere den. Men jeg fornemmer, at der er sket ret meget. I har taget af jer selv. Man får en eller anden forløsning, som bare er helt fantastisk, og som giver en så god power til at gå ud og bare gøre og bare være. Og så er det et redskab, som du ikke kun kan bruge nu og her. Det er et redskab, du kan tage med dig og bruge resten af livet. Den største ting er, at Gry ligesom har givet mig nogle redskaber til, hvordan jeg personligt kan finde noget indre ro i alt det her travlhed og nogle gange kaos og eksamensræs. Og så ligesom hvor jeg kan kigge lidt ind og hvordan jeg gør det. Hun er meget ærlig, og man føler sig meget tryg, meget pis. Man skal ikke være bange for at ligesom være i sin power. Bare givet mig sådan et spark til at komme i gang. Okay, jeg kan godt mærke det her. Nu stiller jeg mig herover, og så stiller jeg mig ind i min kraft. Hvis man har den der følelse af, at man lidt brænder ind med noget, og der er noget, der går ud, men man ikke helt kan finde ud af, hvordan, så vil jeg helt klart anbefale, at man springer på. Så det er fantastisk, og så er det på en lidt utraditionel måde, hvor Gry nærmest er en facilitator for, at du bliver din egen indre leder. Så hun prøver ikke at prakke dig noget på, men prøver ligesom at være øjenåbner til, at du selv kan starte din egen proces. Hun kan bare et eller andet med mennesker.